Hej, jeg er Thomas inden fra paleoblog.dk, og den her video den skal handle lidt om hvidt brød og hvede, og hvorfor det ikke er nær så farligt, som folk på stenalderkost ellers går og tror det er. Hvede, det er vores værste dødsfjende. Slås ihjel, og jeg er glutenallergisk, er der nogen der siger. Korn gør mig fed, gør mig syg, gør mig træt, gør mig sur. Altså der er ikke den af verdens dårligdomme, som ikke vælter ned over hovedet på folk, hvis de så meget som kigger på en krydderbolle. Prøv at høre. Jeg skal falde lidt ned. Det er en stor, fed overreaktion. Den bunder i den udbredte misforståelse, der er om, at stenaldermennesker ikke spiste hvede. Selvfølgelig spiste de hvede, der var sgu da kornmark over det hele. Man har fundet kornrester, man har fundet kværnesten. Altså, jeg tror kun det er et spørgsmål om tid, så finder man også en primitiv bagemaskine fra dengang. Så har jeg i ren protest smurt med denne her krydderbolle med økologisk græsfodret fjeldlaks, macadamianøddeolie, koldpresset, Himalaya-salt. Og den vil jeg spise nu for at vise, at der er et liv efter hvede.